Hej og velkommen. I dag vil jeg egentlig gerne snakke om et spil, som der udkommer her i 2021. Og det er Harry Potter Hogwarts Legion, tror nok, der skal stå. Og den kommer til computer, til PlayStation og så til Xbox. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at det kommer til computer. Det, som der er med det, det er, at jeg har, jeg kender Harry Potter igennem hele mit liv, fordi jeg har læst bøgerne, jeg har set alle filmene, jeg har haft lydbøgerne og så videre, så videre. Så jeg kender universet. Og jeg har det her en af mine største drømme med at komme til Hogwarts og så være elev og så opleve den der univers, man kan tage, som man selv skaber. Så det, som der er med det her spil, det er de informationer, som jeg kender til. Det er en single player. Og det er en åben verden, hvor man kan udforske Hogwarts og så nogle græsplæner og sådan noget. Jeg ved ikke, om det er sådan noget årligt. Sådan, du har været der 1 år, du har været der 2 år, du har været der 3 år osv. osv. Så historien den fortsætter derudad, og man bliver dygtigere og dygtigere og dygtigere. En eller anden sted, så skulle det jo være på den måde med, at det er den 1. år, og så 2. år, og 3. år, 4. år. Og det er en singleplayer-spil. Nu er det jo meget, meget populært, at man prøver at lave et singleplayer og så multiplayer, så begge dele, og så prøver man skin ind, som man så kan købe. Det er den eneste måde, man kan tjene penge på i dag. DLC og sådan noget, det er yttigt dødt. Og det synes jeg jo selvfølgelig er super, super ærgerligt. Når det så er sagt, så er der jo det spil, som hedder Marvel, som jeg lige har købt her for en uge, 2 uger siden. Og jeg spillet er okay, men den er fyldt op med skins og sådan noget, hvor det er sådan noget med tøj og det, ligesom der er i Fortnite. Og det bryder jeg mig ikke om. Men det, som jeg ikke bryder mig om, det er priserne. Priserne er sindssygt dyre, så kan man så sige, jamen, så kan man så vælge det, hvad man købte. Fint. Men altså, de skulle bare sætte priserne ned, så ville folk acceptere det bedre, og så købe det. Man kan købe nogle dragter derinde, som der koster 50 kroner for en skide hat eller andet. Det har jeg ikke brudt mig om, og det håber jeg ikke på, at det her bliver. Hvis det bliver det, jamen, så må man jo håbe på, at de kan lave nogle gode priser og sådan noget. Fordi mange gange, så vil man jo gerne have den skin eller sådan noget, eller lave, man kan skaffe det ind i spillet. Okay, videre. Hvem er det, som der står for det her spil? Og det er nogen, som det hedder, som man kan se her, Fluff. Jeg kan overhovedet ikke udtale det navn. Det, jeg har lavet, Disney Infinity, som jeg kender. Jeg har spillet det. Jeg synes faktisk, det var en okay spil. Og der var noget kærlighed til det, så det blev så ikke nogen succes på nogen som helst måde. Alle de andre spil siger mig ikke noget som helst. Det er nogle ret mærkelige spil. Det betyder jo ikke, at de er dårlige til at lave spil af det. Men det gør jo sådan en som mig, som der tænker, der er ikke, kan de godt tage denne opgave seriøst? Lige pt. Virker det som om, de godt kan tage det seriøst. Men dem, som der er kommet til at publisse, det er dem, som der, det er Warner Bros., og så er det nogen, som der hedder Portkai Games, tror nok, det skal udtales. Og det er nok det værste, det var lige det, jeg sagde, okay, det her, det spil, det fejler så stort, fordi det er nogle, som der, de har lavet nogle okay spil, men det, som der er med det er en stor pengemaskine. Denne her spil, det er Harry Potter, også Unity, hvor man kan gå rundt som i Pokémon Go. Det er en total kopi af Pokémon Go. Og så går man rundt, og så skal man finde opgaver, redde folk, så tager man tryllestaven frem og sådan noget. Det er okay. Jeg spillede det i Frankrig, og så gik jeg ture og sådan noget. Men jeg døde simpelthen så hurtigt ud. Altså, selv Pokémon Go havde mere indhold end det her, da det udkom. Jeg ved ikke, hvordan det er nu. Jeg gad ikke bruge mere tid på det. Og priserne på det, det var også helt i vejret. Det, som jeg spillede rigtig meget af, det var det her. Da jeg så det første gang, jamen, så var der nogle rigtig, rigtig gode grafik. Jeg kan godt lide grafikken i det her spil. Det ser slet ikke dårligt ud. Og historien var vist nok fin nok, men den var proppet med in-game køb, som der var simpelthen så grotesk. Der var på et tidspunkt, hvor ens karakter var fanget i nogle slyngplanter, og så kunne man ikke gøre noget, før man havde flere point, og man
brugte 5 point på at kaste tryllestaven imod den, eller magi på den der ting. Og så er der der som 8-årig, jeg må hellere købe noget mere. Det var, gik folk amok over. Og det var ikke engang det eneste. Så det hele spil var bygget op til, jamen, de der livspoint, som man havde, det forsvandt ekstremt hurtigt. Det ene er ikke, om de har fået fikset. Jeg tænker faktisk på, at jeg vil downloade det, for at se om, jamen, fungerer det? Er det godt nu? Så derfor, traileren her, nu har traileren kørt en lille smule bagved, men nu vil jeg selv lige kigge på det, hvor I lige kan, jeg laver en react. det er grafikken i det, der er vist nok nogle steder, hvor man kan se grafikken. Det er ikke så meget. Der var nogle steder her, hvor det virkede som om, at det var gameplay. Det ligner som om, det kunne være noget gameplay, som det ser sygt fedt ud, hvis det er det her grafikken. Det tror jeg ikke, det er. Problemet er jo, det er jo, man kan jo ikke se, hvordan grafikken er. Er der noget herover? Altså når man ser eleven her, det ligner som om, at det kunne godt være noget grafik, hvor det er svært. Hvad synes I om det her, Harry Potter? Hvad synes I om, at det de gør det her? Og hvad tror I, at det bliver? Jeg tror, det bliver en blanding af multiplayer og singleplayer. Det bliver en kraftig singleplayer, og så laver de en eller anden form for årligt, med at man kan købe nogle DLC'er eller whatever. Fordi det er hver år, det skal altså have noget fyldt. Altså hver, det vi snakker om, fordi et år, det kan være 10 timer eller 20 timer til 50 timer, 100 timer eller noget, og så kommer andet år, fordi du kan ikke gå tilbage til første år, og så videre, så videre. Det ville ikke kunne fungere. Så jeg ved ikke, hvordan de kommer til at gøre det her. Eller om der er en tidsfrist, hvor det, jamen, der er et år, 365 dage, tror jeg nok, der er 365, ja, lige meget. Og så skal man genføre nogle ting, og så klare så mange ting som overhovedet muligt. Jeg ved det ikke. Jeg håber på, at det bliver godt, og jeg glæder mig til at få nogle flere informationer om det. Skriv ned under, hvad I synes, og husk at give videoen en kæmpe stor like, og husk at subscribe, så vi snakkes ved til næste gang, og undskyld for kameraet og sådan noget. Igen, jeg har ikke nogen kamera lige nu, som der fungerer optimalt, så vi ses.